Hej og velkommen til PC Sys. Jeg hedder Christian, og jeg vil demonstrere Dolphin CT60 fra Honeywell. CT60 er hovedsageligt beregnet til brug for den mobile medarbejder. For eksempel i transportbranchen, som har brug for at kommunikere med 4G. CT60 er første produkt fra Honeywell, baseret på deres Edge-platform. Edge-platformen består af rigtig meget gennemtænkt software og hardware, baseret på den nyeste teknologi. Honeywell satser hårdt på denne platform, og der vil fremover komme mange forskellige produkter, som er baseret på denne. Det glæder vi os til. Edge har utrolig mange egenskaber. En af de mest populære er mulighed for at opgradere til de næste 3 Android-versioner. Det betyder support i minimum de næste 10 år. Det er en god fremtidssikring. CT60 er meget hurtig og har super ydeevne, netop fordi den anvender Edge-platformen. Samtidig er den ekstremt robust. Den kan anvendes i temperaturer mellem minus 20 og 50 grader og kan klare et drop på 2,4 meter. Scanneren er IP67 certificeret, hvilket betyder, at den både er støv- og vandtæt, hvilket vi vil teste ved at scanne under vand. Håndterminalen har en god stor touchskærm på 4,7 tommer. Den er beregnet til at tage med ud, også i regnvejr, f.eks. når der skal leveres varer. Når man er udendørs, kan sollys være en udfordring på andre terminaler, når der skal scanne stregkoder. Men det er der taget højde for, og det klarer den fint, uanset belysning. Den kan både scanne 1D og 2D stregkoder, og hvis de er beskadiget. Dolphin CT60 har 13 megapixel farvekamera til eksempelvis dokumentation af beskadiget varer eller andet. Du kan også få underskrift direkte på skærmen. Den kan fås med håndrem eller scannerhåndtag, alt efter hvad som passer bedst til opgaven. Dolphin CT60 har et batteri med stor kapacitet, som nemt kan udskiftes, og dens levetid er mere end 12 timer, så du behøver ikke at lade den op i løbet af din arbejdsdag. Husk, du altid kan kontakte PC Sys, hvis du har spørgsmål vedrørende hardware.